Kære venner, følgere, kunder og kommende brudepar. 2025, hvilket år? Et år fyldt med kærlighed, kys på kirkepladser, dans under lyskæder og kameraklik, der fangede de helt små øjeblikke, som aldrig kommer igen. Jeg har stået i regn, sol, tåge og i højhælet. Jeg har ikke selv stået i højhælet, men jeg har set nogen, der kæmpede. Jeg har mødt mennesker, der griner, der græder, jeg elsker, og som gav mig lov til at fortælle deres historie gennem billeder. Det betyder mere, end I aner. Hver gang jeg sender et galleri afsted, så ved jeg, at det lever videre i jeres hjem, på vægge, i albummer, og måske en dag skal det vises til børnebørnene. Det er magien ved fotografi. Det er grunden til at gøre det her. 2026 står lige ude foran døren, og jeg er klar til nye vielser, flere kærlighedsfortællinger, rejser, solnedgangsshoots og små lykkestunder, og helt sikkert også de store festfyrværkerier. Klar til at løbe rundt med 2 kameraer på skuldrene, for det er altså der, jeg trives. Til jer, der bookede mig i år, tusind tak for tilliden. Til jer, der allerede har booket i 2026, I får mig i topform. Til jer, der stadig overvejer det, bare skriv, kærlighed kan og må ikke udsættes. Må det nye år bringe flere ja, flere kram, flere billeder, der siger mere end ord, og flere dage, hvor vi stopper op og mærker livet. Vi ses gennem linsen i 2026 med kærlighed og taknemmelighed. VSM Foto.